Ja, så er det ud. Nej, nu har jeg ødelagt det. Jeg vil gerne have noget andet så. Stiller sådan i det her. På en eller anden måde. Den er ikke helt ordentlig. Jeg har nogle servietter nok. Det er sådan lidt som om, at jeg har mere på hænderne, end jeg har spist. Snyder. Wow. Nej. Sådan der. Nu står den af sig selv. Nu giver du ikke lige noget papir. Godt reklame. Så kan jeg sætte det der, sådan, så det støtter. Nu så jeg ikke skal holde. Men det bliver nu sikkert. Ja. Sådan. Du kan ikke se det til nu. Jeg sagde med en dårlig video, det der kører bare rundt, det kamera der. Skulle det Hallo, måske skulle du flytte de der blomster der. Det er sådan mega meget vej, fordi det ansigt glas. Ej, jeg føler ikke, at du får Jesper går herned og hurtigt en hest kramme. Det er fandme svært at tykke sig igennem sådan en helt lille der. Er det chokolade, der er din hindbær? Eller er det hindbær? Er chokolade i din hindbær? Jeg har aldrig chokolade i min chokolade. Det smager sgu mega godt. Nu må jeg købe lidt op. Hvad? Nu må jeg købe lidt op. Åh, Så jeg skynder lidt, Lasse. Min mor John hans. Skal vi ved? Hvis jeg ikke gør, så har jeg lov til det. Så har jeg ikke lov til at... Jamen, så skyld. Jamen, så taber jeg lige, hvis jeg gør det. Men hvis jeg gør, så må man dig. Hallo, vis lige over, hvor jeg skulle lade. ja. Nej, tak. Lige nu. Har vi en mere? Hallo, vi skal på sådan en I æder det sidste bid. Hvad siger du? Lav sådan en, der jeg æder lige den sidste bid. Og så, altså, du kun har en bid tilbage. Bare lige sådan, lige stå frem. Det er chokolade, der er den der gør. Jo. Hvor bliver klampen her? Det smager sgu da sygt godt. Jamen, det er jo roulade. Jeg tror, jeg køber fredag, så køber jeg roulade, så jeg kan spise ham i skole. Jeg køber 2. Kan du godt speede på den der? Kan du speede det op? Jamen, jeg skal jo have lidt gjort på en computer, hvis det er. Det får du lov til at gøre det. Gør jeg det? Jeg kan sgu da ikke finde ud. Det er den der bedste computer. Skal du ikke hjem bagefter? Det er jo da ret nu. Jo, Hvor skal jeg ellers hen? Skal jeg lige uden bryst? Ja. Jamen, så kan du Det det. bliver ikke en fed video, så var han ikke samtale. Nå, nu er jeg færdig med at æde lortet. Så vil jeg gerne nominere William Møller og Laurits Hallerburt Jensen til en roulade. Held og lykke. Og vi fortsætter videoen sådan her. Og lad mig så få noget one. Spis som en gris. Hvilken af dem her tror du er min plads?
Det er gennemsigtigt. Jeg tager sådan noget med, et stykke med det her. Så du siger, du har betalt for det. Det kan bare tage. Jeg tænkte sådan, Hvad tænkte du snittet? efter når man kommer ind i huset, så må man komme ind i huset, så må man også gøre noget. Jeg har faktisk ikke engang sagt, at der er nogen, der kan komme ind i huset. Du sagde, at jeg ikke var. Kom, så lad os så lad os. No problem. Den her video, den har så taget 6 minutter. Mads Hansen, den tog 1,5 minutter, og han spolede den ikke, tror jeg. Jo, han Jo. spolede. Han spolede den fucking ud. Fuck, man. Skal vi ikke også lære noget frokost? Han er virkelig sulten, jeg. Jeg har ikke noget mad. Har du ikke noget mad? Jeg har ikke noget mad. Jeg er lidt vildt i noget. Det var virkelig Du sulten. må gerne få det sidste. Nej, jeg Nej, vil for gerne. satan, mand. Seriøst, hvis jeg må få det sidste. Jeg skal have noget ordentligt. Det er også ordentligt, det her. Jeg har ikke noget. Har I god brød? Jeg har næsten ingenting. Er I færdige eller noget? Mine forældre, de kunne lige få råd til huset. Så var der altså heller ikke nok til mad. Så er der 2 bidder tilbage. Fuck, jeg skal spise store bidder. Det. Jeg har altså meget 3 minutter tilbage. Vi har kun det her. Hvad? Er det ikke? Forældre skal også have noget, når de kommer hjem. Jo. I har ikke noget pålæg, jeg bare kede så. Der er flere problemer i. Nå. Det sværeste ved spisen er det, når vi alle sammen kigger på mig. Det bliver du også så langsomt. Ja, du får ham. Ja, sgu da. Okay. Se, den kunne der i munden, hele den der. Siger du dør. Så vælger du at halvere den. Jeg fik ikke ved, hvem skal nominere endnu. Jens. Nå, fordi han er jo så langsomt, så han siger, en 2 timer lang dokumentar. Jo, jeg vil gerne, så er jeg færdig i hvert fald. Jeg vil gerne nominere Frederik Andersen, Kasper Thorsen og Stefan.